Hej, mit navn er Julia. I år der stiller min far op til valget sammen med Frihedslisten. Jeg har fået lidt med på sidelinjen og været ret så nysgerrig, fordi Frihedslisten ikke er parti, men en liste af helt almindelige mennesker, som kæmper for friheden i samfundet, friheden for familien og frihed for individet. Jeg har erfaret politik som værende en ond cirkel, fordi de mennesker, der sidder i magten, ikke holder, hvad de lover. Derfor har jeg personligt ikke stemt i de seneste 8 år, fordi jeg som menneske ikke har haft direkte indflydelse på de beslutninger, der bliver taget. Men det kan forhåbentlig blive om nu, hvor vi går bag om Frihedslisten. Ja, vi skal til vælgermøde. Ja. Og vi har været til 2 andre vælgermøder. Et i Nødebo Kro, men der blev videokvaliteten altså ikke særlig god. Så den har jeg valgt at skrotte, men det kan godt være, at vi lige propper nogle gode clips, fordi du var altså rigtig god der. Vi skal passe godt på naturen og miljøet, og jeg bliver sgu ked af det, når jeg ser sådan nogle mishandlede dyr her. Altså, man kan ikke først domesticere dyr, og så bagefter så bare smide dem i naturen. Jeg synes simpelthen, at det er grimt, og det er godt. Men altså, frihed er i fokus, og vi er imod tvang. Du sagde nogle rigtig gode ting, og det var altså godt klar i forhold til dit altså, første vælgermøde. Jeg glemte at tale ned i mikrofonen. Det må jeg øve mig i. Du var god mod dyrene. Du sagde nogle gode ting om dyrene. Ja, de der skrækkelige billeder der. Ja. Men de står der nok igen og deler brochure ud. Ja. Og kan vi få det frem så, men det er fuldstændig pervers, det der med, at jeg skal hegne dyrene ind. Ja. Og så skal de dø af sult om vinteren, fordi de skal være overladt til naturens nåde. Ikke? Altså, jo. Hvor har man i flere hundrede år, hvis ikke tusind, så har man vænnet de her dyr til, at de får føden serveret. Ja, vi passer på dem. Ja. Altså om sommeren, hvor de er på græs, der er der ikke nogen problemer, vel? Nej, altså, nej. Det er du ret i. Men altså at komme igennem vinteren, det er dybt godnat, synes jeg. Men så var vi til et andet vælgemøde her i forgårs på Hillerød Bibliotek. Og der synes jeg da også, altså det gik meget godt for dig. Altså du var rigtig god til at komme med nogle gode pointer omkring, kan man sige, miljøet og Hillerød forsyning. Det handler ikke om CO2. Det handler om, hvor CO2'en den kommer fra. Vi mennesker, vi skal ikke betale til eliten for at trække vand. Hillerød forsyning, jamen det er jo sådan en skandale om russisk virksomhed, hvor direktørerne får højere løn end statsministeren. Det glæder jeg mig meget til at se nærmere på. Det er jo også Hillerød forsyning, der ikke vil give meget aktindsigt i, hvad der sker omkring Huse Å, hvor meget slam man har suget ud af den å. Husene brænder sig sammen omkring åen. Så jeg glæder mig til at kunne få aktindsigt. Der er noget fuldstændig galt der. Ja, og så mødte vi også Morten. Hvad var det for noget? Hvem har fået den vanvittige idé, at vi skal være 60.000 mennesker i Hillerød? Er byen ikke proppet nok? Er det ikke ved at være et trafikalt helvede, hvor man ikke kan få en parkeringsplads, og de invalider ikke har plads til at parkere deres biler, når de skal med toget? Du skal ikke kigge på mig. Jeg er bare om imod. Du var ligesom om, at du synes, det var mægtigt. Nej, jeg synes, det er en rigtig dårlig idé. Jeg tror nok, at man er kendt for at være imod, man kan sige voldsomt ud. Vækst. Vi går ikke ind i forhold til at være 60.000 borgere i Hillerød Kommune. Tak for det. Jeg synes, det er vanvittigt at se det her, de grimme øjehus, de laver der. Og hvem skal bo der? Danske kvinder får i snit 1,7 til 1,8 barn. Så vi skal have inviteret en masse mennesker. Så jeg synes nok mest, det er, der har de mest altså, samme værdier. Ja, men vi kom jo lidt skævt ind på den anden, hvor du troede, vi stod for en massiv udbygning. Ja. Nå, jeg var bare chokeret over det der. Jeg har ikke hørt det tal før. Det er helt vanvittigt. Ja. Det er op til 10.000 flere borgere. Nu begynder de at bygge hotellet. Ja. Der er 55.000, ja. Men da vi startede med det, der var fra 50 til 60.000, 20% flere borgere. Vores infrastruktur kan overhovedet ikke følge med. Nej, er helt forkert. Fuldstændig. Altså, det er jo ikke funktioneret. Det er mor. Hvad hedder du til efternavn? Jeg hedder Bille. Vi var oppe og satte valgplakater op. Det er hans valgplakat, vi satte op, fordi den var faldet ned. Vi har dokumentation. Ja, ja. Vi har videodokumentation. Ja, ja. At du hjælper Morten. Vil du hjælpe ham? Det vil jeg, fordi ellers... Det kan ikke være sådan, Så bliver Morten glad. Det var smukt af dig. Ham fik vi jo også lige snakket lidt med. Vi skal jo ikke have skyld for, at det er os, der har, hvad skal vi sige, bukket hans plakat ned for at få plads til vores egen ven. Nej, men ham fik vi da snakket. Ham fik vi da snakket godt med. Jo, men han var da også meget fornuftig. Dominerede den der Great Reset. Ja.
Hvis du vil vide noget om, hvad det er, vi er på vej ind i. Det er så vildt, hvad der står i den. Jeg må tage billeder om ikke andet, så kan jeg måske. Det er Klaus Schwab fra, hvad hedder det, The World Economic Forum, der har lavet den, tyskeren. Ja. Hvor de kongelige og milliardærerne og de magtfulde og rige og rockstjernerne og Greta Thunberg, det er der, hvor de planlægger fremtiden. Bogen er udkommet. Men hvad fanden var det? Var det ikke sommeren 2020? Jo. Hvordan kan man skrive en hel bog på så kort tid? I 2020. Og så skriver han, COVID-19, the great reset, is written and published in the midst of a crisis whose consequences will unfold over many years to come. Hvordan fanden kan han vide det? Ja, det skulle godt gøre. Hvordan kan han vide, at det vil påvirke os mange år? Det kunne jeg have været igen i løbet af sommeren. Jo, det troede vi alle sammen. Ja, ja. Det tror jeg også, jeg havde tabt på. Jeg havde corona. Jeg var meget, meget voldsom. Jeg tabte 10 kilo og var bare følgesygdom i 5-6 måneder. Ikke? Mm. Det var ikke sjovt, men... Du overlevede. Ja, det tænker jeg lige. Det synes jeg er et meget godt eksempel. Ja. I så Mark Twain i hvert fald, at rygten af min død er voldsomt overdrevet. Ja, jo. Men sådan en anden sektion af det der, det fik jeg så ikke filmet. Hvor der skulle snakkes om sådan noget, hvad hedder det? Det var meget socialt. Det var meget sådan noget institution og ældre og alt sådan noget. Og nu er du jo ikke inde i byrådet. Så. Nej, og jeg sad med tre andre, blandt andet borgmesteren, som er inde i alt om, hvilke aftaler de har lavet. Det sagde hun også hver gang. Husk på vores aftale. Udover det, så var der en kvinde, som fortalte om hendes oplevelser med systemet, hvordan at de havde svigtet hendes dreng, som har et handicap, og hun var sindssygt inspirerende at høre på. En voldsom, voldsom forrådelse, der betyder mishandling. Ja. Jeg har set det. Jeg har set det på handicapområdet. Det er så grimt. Ja. Det betyder, at børnene ikke får den omsorg. Ja, præcis. De kram, de Mit barn har været anbragt et helt år et sted, hvor han ikke kunne krammes, fordi det var mænd, der passede ham alene. Jamen, det er jo forfærdeligt. Ja. Når man presser citronen, de første, der flygter, det er de gode mennesker, som har en samvittighed osv. osv. Og dem, der bliver tilbage, det er de rene og skære psykopater mange gange. Det, der er så forfærdeligt, det er jo, hvor meget... magt kommunen. Ja, de har så meget. Ja. De er kæmpe mod, hvor dyrt det er egentlig, og vi måtte hyre advokat, ikke? Ja, ja. For bare at komme igennem. Ja, ja. Men de har jo lovgivet, det er jo det, jeg prøver at forklare med lovgivet, de har jo lovgivet for magtanvendelse. Ja. Og det er som om, det er okay, og jeg har set... Jeg har masser af steder, hvor de ikke skriver magtanvendelse. Nej, og så lægger det præcis, jeg har oplevet det samme. Altså, det er og så grimt. Og så hyrer kommunen advokater for at frikende sig selv, ikke? Ja. Dyre advokater til at sidde hver eneste gang, vi laver en. Så i stedet for at hjælpe os, så bruger de jo penge på at passe på dem selv. Ja, præcis, og fejre problemet under gulvtæppet. Ja. Ja. For at passe på dem selv. Og det eneste, de har ud af det, det er jo at have flere ansatte for dem selv. Præcis, det har du fuldstændig ret i. Nej, overhovedet. Og det er jo det min far han stiller op for Frihedslisten, og der er så mange, der er gået, der er stillet op til Frihedslisten, som har haft fået tvangsfjernet deres børn. Og, altså, det er helt vildt. Det sker især med børn, med diagnoser. Det er så ringe, og altså jeg dropper ud af pædagoguddannelsen. Jeg kan ikke se, at jeg kan gøre noget, fordi det er jo miljøet, det er jo institutionerne, der er noget galt med. Det, og man bliver, og man bliver syg. Man bliver syg, når man kommer i et miljø, som er sygt. Og det jeg faktisk har nødt til at trække mig ud af. Hun er sgu spændende, og det er fedt at se, hvordan hun bliver ved med at kæmpe. Altså det er jo hendes søn for helvede, altså. Man giver jo ikke op på sine børn, altså, men det er jo så hårdt det der med, du ved, og så stole på systemet. Det samme med mig, men jeg har jo arbejdet i 4 institutioner i Hillerød Kommune, det fik du jo også rigtig godt frem. Ja, det fik jeg heller ikke filmet, men stadig, det var... Det fik du rigtig godt frem, og jeg prøvede også at understrege pointen med, at jamen, altså, de skal sgu... De kan ikke nytte noget, at de presser, personalet, så de går ned med stress. Nej, men det fungerer slet ikke. Altså, jeg kan slet ikke stå inde ved det der. Jeg er glad for, at jeg ikke er droppet ud som pædagoguddannelsen, fordi det der, det...
Jamen altså, det kan jeg simpelthen ikke stå indenfor. Det er så ringe. Du kan have lidt mere skærm. Men det er jo det samme med sygeplejersker, jordmødre og så videre og så videre, og sosuer, ikke? Mm. Altså, de presser dem så hårdt, så de simpelthen bliver syge af at gå på arbejde, og så siger de til, at der er grøn. Der er grøn. Så kan de... Det der er hun, borgmesteren på bussen. Ja. Ja. Du snakker om sosuer og... Ja, ja, og så kaster de håndklæde ind i ringen, og så kommer vi ind i en ond cirkel, fordi jo flere, der melder sig syge på grund af stress, jo hurtigere skal de andre løbe. Ja. Og så har de prøvet at skære ned. Og det kan man sige, børnene eller de ældre, eller hvem du nu mærker. Og så bliver de jo også stresset. Og så er det jo ikke et rart miljø at være i. Nej. Og så er de jo nødt til... Så er de jo nødt til at bestille vikarer. Ja, og så viser det sig, ikke har nogen uddannelse, eller så måske ikke... Altså selvfølgelig er der nogle vikarer, der kan være rigtig gode. En ting er i hvert fald sikkert med de der vikarer. Ja. Det bliver dyrere. Ja, ja. Og så har deres spareøvelse ikke ført til noget som helst. Nej, det er du ret i. Men jeg glæder mig til at se dig en action nu, hvor vi skal... Vi skal til det tredje vælgermøde her. Og så håber jeg, at det bliver YouTube-værdigt, fordi de andre videoer, de bliver bare ikke simpelthen ved at have dem. Men jeg tror igen, så vil jeg udfordre folk til at tjekke mit regnestykke. Ja, og til at styre aftens gang, der har vi ingen ringer end John i besøg. Vi går i gang. Værsgo. Tiden er din. Mit navn er Elisabeth Tofte, og jeg stiller op for Liberal Alliance. Og det gør jeg egentlig, fordi jeg brænder for, at vi har et frihed. Jeg brænder for, at vi som personer og som familie har mulighed for selv at træffe de valg, der passer til vores familie. Generelt så skal der være frihed til at vælge, hvordan man gerne vil sammensætte sin dagligdag. Når det så er sagt, så er der, og det er ligesom det, jeg brænder for. Jeg har selv været med til at starte en børnehave, og den frihed, som mine børn kunne have, og den frihed, som jeg oplevede ved at kunne og selv at kunne tage initiativ, det var ligesom det, der fik mig startet politik. Trives vores unge? Der er mange unge, der melder om angst og stress. De unge melder også om angst og stress, fordi de er bange for klimaforandringerne. Og derfor skal vi som kommune også løfte den dagsorden. Vi har vedtaget en klimastrategi, og vi skal have en stærk klimahandlingsplan. Vi er en kommune, men vi er stærke, og vi kan løfte vores ansvar også der. Og det skal vi gøre, for ellers får vi ikke ro i sindet hos mange af vores unge mennesker. Det ligger mig virkelig på sinde, at vi får balancen mellem at gøre noget godt for at styrke vores velfærd, og gøre noget mod klimaforandringerne sammen. Og hvis I stemmer på Venstre, og jeg bliver borgmester, så vil vi håndtere udviklingen af vores kommune på en måde, sådan så det ikke går ud over servicen for os som bor her. Vores hold, altså Venstres hold, vi er klar på at påtage os opgaven for at levere en bedre service, både til dig og til kommunens andre borgere og virksomheder. Jeg vil også gerne være borgmester, men mindre kan som også gøre det, altså hvis jeg kan få lov til at være med til at spille en rolle for miljøet og for børnenes trivsel og for de gamle i byen i 4 år til, så vil jeg også være tilfreds med det. Vores kæmpe, kæmpe udfordring rent kommunaløkonomisk, det er, at der er ingen tvivl om, at på den længere bane, så skal vi investere, man kan sige, at få flere borgere til kommunen. Der er bare den virkelighed, der det koster penge på den helt korte, og på den længere bane, så vil man begynde at få nogle af de penge hjem. Og jeg har simpelthen ikke dag eller på noget tidspunkt fået at vide af de eksisterende politikere, hvorfor i alverden skal vi være 60.000 borgere i en kommune, hvor infrastrukturen tydeligvis er voldsomt blevet. Der bliver talt omkring det her med vejkapital, bygningskapitalen står og forfalder. Der er en tendens til, at vores kommunale skattekroner de flytter derhen, hvor der åbenbart er en ny interesse. Man bygger noget nyt, der kommer pengene hen, og i mellemtiden så står vores veje og bliver fuldstændig smadret. Der er voldsomt underslæb. Vi taler omkring 600 millioner kroner i underinvestering. Det er jeres skattepenge, der i virkeligheden er blevet brugt, man kan sige, forkert, og det bliver dyrere og dyrere. Hvorfor går man ind i Kristendemokraterne? Det er fordi, i Kristendemokraterne, der starter vi ikke med at love Ullerød en hel masse. Vi har en vision, lidt ligesom Venstre har en vision, men vi har en vision, der måske også ligner lidt din vision, Morten, eller Tues vision. Når vi står på torvet, eller når vi står oppe i et tårn, så er det her sådan en grøn kommune. Vi står over for klimaændringer, så alle de her sådan gode løfter, vi har, der skal vi som et lille parti muliggøre at trække hver eneste lille beslutning, hvad enten kommer fra en rød side eller en blå side,
til at trække den rigtige vej hen mod det, vi sætter pris på. Det er selvfølgelig det enkelte familie, det er mennesket, og det er vores frihed til at ville kunne og arbejde mere. Ja, jeg hedder Bjarne Holm. Jeg må bare understrege, at det er ikke et politisk parti med topstyring og færdige og klare meninger. Vi er en samling af vidt forskellige mennesker. Vi har dog noget til fælles, og det er, at vi gerne vil have vores frihed tilbage. Vi har mistet meget af vores frihed under det her medicinske diktatur. Og det er vi meget modstandere af. Altså, vi mener, at det enkelte individ selv skal have lov til at bestemme, om man vil deltage i et medicinsk forsøg med nogle ukendte, ja, hvor mange indholdsstoffer? Var det 230 indholdsstoffer, der er i vaccinen, og hvad er langtidsvirkningerne? Det er der ikke nogen, der ved. Men man prøver jo at presse folk til at deltage i forsøget. Og hvis man ikke vil deltage i forsøget, så er der en masse ting, som man ikke længere må som borger. Og der er jo ikke ret mange politikere, som har modet til, ligesom Morten Slotved, borgmester i Hørsholm Kommune, som sagde i morgenradioen en dag, det er en skræmmekampagne. Og det er det. Og så sendte jeg mit regnestykke, som I kan se bag på mine folder, som I kan få udleveret. Og det handlede om Toftevangsskolen, hvor jeg gik, da jeg var dreng. Der var der 500 elever. Og når vi så tager det her incidenstal 400, det lyder skræmmende, men det laver vi lige om til promille. Det giver 4 promille. Det er det samme som 2 ud af 500. Og da jeg gik på Toftevangsskolen, der lukkede man ikke hele skolen ned og sendte eleverne hjem, fordi der var blevet 2 forkølede i løbet af en uge. Omkring byen og så videre, jamen altså, alt det kloge, som jeg kunne have sagt, det er jo allerede blevet taget. Men altså, vi må i hvert fald konstatere, at Hillerød er blevet et overbefolket trafikalt helvede. Altså nærmest en kræftsvulst. Det er jo det, når der er for meget vækst. Og så var der en, der sagde, at vi skal have bynære parkeringspladser. Jamen, hvordan vil man lave det? Hvis man skal lave parkeringspladser, så skal man da starte med at rive nogle hus ned. Der er jo slet ikke plads. Altså, vejnettet kan jo simpelthen ikke følge med. Skal man gøre vejene bredere, eller hvad skal man gøre? Der skal ikke bygges mere, synes jeg. Vi skal standse væksten. Tak. Og det var Bjarne Holm, og det er altså Frihedslisten. Derudover betyder indhegning en stærk begrænsning af vores allesammens frie adgang til naturen. Og jeg ved godt, staten kan gøre med Gribskov, hvad de vil, men i Gribskov Kommune melder de trods alt klart nej. Men jeg vil gerne bede om et klart svar til Kirsten, måske også til Claus. Går I personligt ind for eller er I modstander af indhegning af vilde dyr i Gribskov? Ja, skal vi starte her? Skal vi... Så er det væk. Spørgsmålet, der er væk. Jeg mener, at det er vigtigt, at vi får en naturnationalpark i Gribskov og mange andre steder i landet. Vi mennesker har presset naturen igen og igen. Og vi er nødt til at gøre noget for at få en stærkere biologisk mangfoldighed. Kan du ikke bare svare ja eller nej? Derfor. jeg svarer. Du spørger, og jeg svarer, ikke? Ja. Det er nødvendigt at sørge for, at der per kvadratmeter skov er nogle flere dyr, så de kan græsse mere, så der kan blive flere lysåbne steder. Og det kan man ikke gøre, hvis alle dyrene vælger at gå et andet sted hen. Men det er et meget, meget stort område. Der skal nok være plads, og der bliver også opsyn med, at dyrene har det godt. Ligesom vi andre kan komme igennem til fods, løbe, på cykel og sådan noget. Ligesom vi plejer, og vi har gode muligheder for at orientere os og finde alle de mange porte, som nok skal komme os. Yes. Er du i øvrigt enig om det? Nej.
Nå, det er du ikke, og så får du lov. Så derfor må du godt sige noget. Bare man ikke bliver bruset af enderen. Jeg synes ikke, vilde dyr skal indhegnes. Og med den viden, jeg har nu, så er jeg ikke tilhænger af, at indhegne vilde dyr. Okay. Jeg har et spørgsmål, der er i lyset af den situation, at sundhedsmyndighederne anbefaler danske borgere ned til 12 år at lade sig covid-vaccinere. Det er jo en realitet, at 3 ud af 4 danske borgere i tillid til sundhedsmyndighederne har ladet sig covid-vaccinere. Det har man gjort i god tro. Situationen er jo med den, at der er jo tale om en forsøgsvaccine, en eksperimental vaccine, hvor langtidsvirkningerne kan være højst usikre. Jeg er vidne om, at Hillerød Kommune anbefaler sine medarbejdere at lade sig covid-vaccinere. Og jeg har spurgt en kommunal embedsmand i Hillerød Kommune for nylig, om det er sådan, at Hillerød Kommune er erstatningsansvarlig, hvis en medarbejder i Hillerød Kommune får en vaccineskade eller får en helbredsmæssig skade, som kan henføres til covid-vaccinen. Og så spørgsmålet. Og ja, spørgsmålet er, har Hillerød Kommune afsat penge til at udbetale erstatninger til medarbejdere, der i givet fald får vaccineskader? Eller covid-skader? Jeg stiller spørgsmålet til borgmester Kirsten Jensen. Det vi skal forsikre er arbejdsrelaterede skader. Det er der ikke tale om her. Her er der tale om, at vi følger de statslige myndigheders retningslinjer og anbefaler, at man bruger godkendte vacciner for at forhindre en større sundhedsmæssig krise i landet. Så er det din tur. Ja. Jeg hedder Julia. Henrik. Op og stå. Ja, ja. Så de kan se dig. Jeg kan se, at du har sådan en knappenål for FN's 17 verdensmål. Og dem kunne jeg godt tænke mig at spørge, hvorfor du støtter det. Og så vil jeg høre, om nogle andre, der er imod dem. Eller, altså en, der er for, og en, der er imod. Ja, det var så. Men så skal vi lige passe på, det behøver I ikke svare på alle sammen. Du får lov at svare. Vi starter med at spørge de andre, der kan ikke være nogen, der er imod. Altså, de 17 verdensmål bruger vi som samling for overhovedet at få fod på alt det, vi skal have til at fungere i kommunen. Og det betyder, særligt i vores sammenhæng her i kommunen, at vi skal kigge på vores grønne omstilling. Det kommer ikke til at blive gratis, og alle kommer til at mærke det i løbet af de næste år. Det glemmer vi tit, når vi lover hinanden alle mulige gode ting, der ligger en grøn fremstilling eller en omstilling forud. Den er også vigtig, fordi vi vil gerne lave et verdenscenter oppe på det hospitalet. Det er et center med fokus på forskning, på implementering af for eksempel centralt affaldssortering. Vi så helst, vi venter med 10 fraktioner bare i Hillerød. Det er også der, hvor vi kigger på uddannelse og alt muligt andet. Derfor har jeg de 17 mål stående på min skulder, og jeg arbejder også med dem professionelt og har haft stor glæde af dem. Det er en god måde at organisere sit arbejde på, også i en kommune. Og det er det, vi foreslår, vi gør fremover i kommunen. Sådan. Ja. Tak skal du have. Men er der nogen, der var imod? Nej. Ej, tror jeg ikke. Jo, det er ikke. Det er det? Ja, det er jeg. Ej, det skal du blandt over sig for. Jamen altså, det der med at spære dyr ind og lave de der nationalparker, det er jo en del af de 17 verden. Det samme er det også det her med, at jeg skal drive mennesker ind i store højhuse, som vi ser blive bygget. Så det er et af de 17 verdensmål. Altså, ligesom I kan se frem til det her skrækscenarie, som Ida Auken har meddelt jer, at i 2030, så vil I ikke eje noget. I vil ikke have noget privatliv, og I vil være lykkelige. Så prøv lige at dykke lidt dybere ned i de der 17 verdensmål. Det er ikke Luther Lagkage. Jarne, jeg er målløs.
Så har du ikke undersøgt det. Men sådan er politik jo. At når man laver hegningen, så de dyr, der var inde i hegningen, de ville få lov til at gå derinde, og enten ville de dø af sygdom, eller af sult. Så derfor vil jeg stille og roligt spørge jer alle sammen, hvor mange af jer kan acceptere, at der bliver lavet en hegning i Gribskov på 1100 hektar? Tak på. Nu får du ordet, fordi du har slet ikke været på endnu. Lige nøjagtigt den med hegning i Gribskov, der har vi faktisk i byrådet ikke haft noget med hegningen at gøre. Vi har været i høring i Hillerød, hvor vi har kunne sige omkring portene, hvordan vi vil have portene der til. Det er det, vi har kunne bestemme. Ellers har vi faktisk ikke haft nok. Hvis du spørger mig med hegningen, så vil jeg sige fuldstændig, som Claus Markussen sagde tidligere, nej, vi skal ikke have hegnet til vilde dyr. Men jeg må så også sige, hvis vi skal have bøfler, og hvis vi skal have elge, så er vi altså nødt til at skal have hegn, for ellers så kommer de ud på vejene, og vi kører, og det kan give katastrofale følger for os som mennesker. Men hvorfor skal vi have elge, og hvorfor skal vi have nogle bøfler i Danmark? De er andre steder. Det mener jeg ikke, vi skal have. Jeg mener, at i Danmark, der går der kronhjorte, og der går sikkerhjorte, og de skal ikke være under hegn. Så let kan jeg svare. Administrationen halter i Hillerød. Det er ikke kun for de udsatte, det er faktisk for alle borgere, man møder på vejen og snakker med, der siger, skal vi have kontakt med Hillerød Kommune, så halter det. Vi får ikke svar, vi får krænede svar, vi får ikke klare svar. Det gælder på alle niveauer. Hvad vil I gøre? Morten Bille? Ja, det er helt dejligt. Det er simpelthen ikke godt nok. Længere er den ikke. Altså, vi har jo i Hillerød Kommune en borgerrådgiver, som ligesom skal være borgernes visitator og hjælpe, man kan sige, ja, borger med at finde ud af, hvordan den her administration det er bygget op. Det er simpelthen bare ikke godt nok. Og i øvrigt tror jeg nok også, at lige i øjeblikket, der er den stilling ikke besat. Så det skal vi gøre langt, langt, langt bedre. Jeg vil sige, at jeg sidder ikke i byrådet endnu, men jeg håber rigtig meget på, at jeg fremover kan gøre en forskel. Så, mine damer og herrer, er klokken slået. Vi er nået igennem. Jeg håber, I fik stillet de spørgsmål, I sådan synes, I vil stille. Der er i hvert fald ikke tid til mere. Så nu går vi i gang med en afsluttende runde. Jeg sprøjter igennem. Og vi går den anden vej. I Enhedslisten så går vi også ind på frihed for dyr. Og så kan vi jo bare høre, ja, det der med indhegnede dyr, det er ikke noget, kommunen har besluttet, men de kan måske få lov til at bestemme, hvor porten skal være. Hvem har besluttet det? Hvem har besluttet, at dyr skal hegnes ind? Det er en del af Agenda 21. FN's verdensmål. Og I kan jo bare prøve at bevise det modsat. Så vil jeg lige sige, der findes ikke nogen godkendte vacciner. Der er nødgodkendte vacciner. Og det er sådan, det er. Kirsten gør, som Mette siger. Sådan er det desværre. Det var jo egentlig ikke meningen, at jeg sådan skulle, ende som politiker. Altså, da jeg gik på Toftegangsskolen, så havde jeg jo nærmest brugt af de der andre elever, som stillede op til elevrådet osv. osv. Men ja, og jeg har heller ikke flyttet frivilligt til Hillerød. Jeg boede i Ugelse, hvor jeg så havde et hus, som var blevet sætningsskadet, solgt for en krone. Og ja, og så skete der jo det, at borgerne stemte sig fra Slangeå Kommune til Hillerød Kommune. Så. Men det kommer I til at høre meget, meget mere om, den her rørlagte år i huset, som ødelægger husene. Og Hillerød Forsyning, de pumper på slam og sten og hus ud af åen. Den rørlagte år. Så siger jeg fra mit eget hjerte, se så blev vaccineret. Nej, tak. Jeg skal ikke lade om det er prøvet eller ej. I har fandme at være solidariske. Så se at komme i gang, alle de andre er vaccineret. Nej. Så Gud tog vej. Nej, tak. Til vaccinen. Ja, det er jo
blande mig i, hvad I gør, man kan sige, med jeres, hvad hedder det, sundhed. Vi vil stå på mål, den nye borgerlige, rigtig meget for, at man har altså også et ansvar for sit eget liv. Med det så sagt, så håber jeg rigtig meget på, at jeg bliver valgt til byrådet. Tak til Ullerødgruppen for at give mulighed for aftens debat. Og tak til Grundtvigs Højskole for at give plads til os. En ting er valgkamp. Noget andet er alle dagene efter valget. Og her mener jeg, at det allervigtigste er, at de kommende byrådsmedlemmer kan lægge kampagnejakkerne fra sig og arbejde sammen for vores kommune. Det har vi vist før, at vi har kunnet, og det skal vi blive ved med at kunne. Og det vil jeg gerne stå i spidsen for som borgmester. Min rettesnor er at kunne sætte sig i andres sted, at ville omsorg og kunne tage ansvar. Nå far, så er vi færdige med vælgemødet. Det var godt nok intenst. Ja, det var det da. Det var det virkelig. Du, jeg smed jo lige en bombe der. Ja, det gjorde du virkelig. Og der men var der, lige... er jo ikke nogen, der er kommet og fortalt mig, at jeg regner forkert jo. Nej, men det var... Ej, jeg synes, så det var... Nu kan de gå hjem og øve sig, så, ja. så kan de også kigge på Agenda 21. Fordi det der med de der dyr, der skal sulte ihjel ude i skoven der, det kommer derfra. Ja, men det var voldsomt. Altså og også... som borgmesteren sagde, det er jo ikke noget, vi har bestemt. Nej. Vi kan få lov til at bestemme, hvor port det skal være. Hvem har sagt hvad? Morten Slotved. Hvem er det? Det er borgmesteren i Hørsholm, og han er konservativ. Ja. Han sagde i en morgenradioudsendelse, det er en skræmmekampagne. Ja. Og så var det, jeg skrev til ham og ringede til ham og fortalte, at jeg havde sendt ham en mail, om han gad at kigge på mit regnstykke. Ja. Og så det havde han gjort, og det var godt nok. Og han skrev også til mig, at det var rigtigt nok. Ja, alright. Altså, jeg synes, det var virkelig, virkelig godt, det her. Og det var, men jeg kunne virkelig mærke, da du begyndte at snakke om corona der. Stemningen vendte sig bare. Der blev helt stille i salen. Der blev helt stille i salen. Ja, der blev virkelig men de klappede der trods alt. Ja, ja. Da jeg var færdig. Ikke? Ja, og ham der kom hen til dig, han var rigtig sød. Ham der stillede der spørgsmål omkring corona, altså vaccineskader, ikke? Men, men han har jo nok hørt noget, som man ikke forventede at høre til sådan en møde. Ikke? Ja, han har nok prøvet et eller andet på egen krop. Altså det lyder jo sådan, at han kender en eller anden eller noget. Der. Ja. Lad du mærke til alle flosklerne. Flosker, mener du? Ja, alle de der gratis, at vi vil forbedre, og vi vil... Ja, det koster... Altså, det er jo bare de den samme sang. Ja, det koster jo ingenting at sige sådan noget vrøvl, vel? Det er jo bare nyhedsoplæsning. Som en af dem også, så sagde jeg, jamen er det noget, du kan specificere? Ja, altså, det er jo bare nyhedsoplæsning. Altså, det er skuespil. Altså, stem det på mig og få en bedre verden. Nå, men det var det her afsnit, og næste gang, så vil jeg gå ud og interviewe en masse, hvad hedder det, mennesker på Frihedslisten, og fokusere mere på at lave portrætter. Men hvad havde han i øvrigt at sige til sit forsvar, ham der kristendemokraten der? Havde Gud fejlet, eller hvad? Nej, men han var hverdagskristen. Jeg vil bare høre, om man må stille spørgsmål på kameraet. Hvad hedder det? Jeg er bare nysgerrig, fordi du er kristendemokrat. Det står her, også her. Ja. Så jeg går ud fra, at du tror på Gud. Altså, det, hvis man er kristen... I mit tilfælde, ja. Ja. Men det kristen behøver ikke nødvendigvis. Det er den samme Gud, vi snakker om. Men det er bare fordi, du går meget ind for FN og for, hvad hedder det, for vacciner. I forhold til Bibelen, det værste, du kan gøre, det er at lave om på DNA, lave om og putte ting i din krop og sådan noget. Som kristendemokrat, der er man ikke... Der er man ikke ude at prædike, man er ikke ude og missionere. Nej, det er mere at høre, hvad din holdning er til det. Hvis du tror på Gud, så forstår jeg. Jeg er jo hverdagskristen. Han var helt væk på vinduet. Så jeg lod ham bare snakke. Fordi jeg er hverdagskristen, så har jeg det meget fint med, at Gud har skabt jorden. Ja. Og det er hans billede, vi alle sammen arbejder. Ja. Men der står overhovedet ikke nogen steder noget om, at vi skal være uforandrede. Der står tværtimod, at vi skal tage vare på vores næste kærlighed. Og næste kærlighed, det er at hjælpe en hver, der er i nærheden, på en hver måde, der er fornuftig. Jeg vil gerne lave en lignelse her. Ja. En mand er ved at drukne, og der kommer et skib sejlende forbi og tilbyder, at vi vil gerne hjælpe dig. Og til det siger manden, nej tak, jeg tror på min Gud. Og det næste, der sker, det er, at der kommer en helikopter og siger, vi vil gerne hjælpe dig. Nej tak, jeg tror på min Gud. Altså, jeg snakker om at forgifte den i kroppen. Jeg giver dig en lignelse nu. Det er ikke det samme. Det gav ikke så meget mening. Nå, men vi slutter herfra, og det var rigtig spændende at se everything, fordi der var virkelig debat, og man kunne virkelig mærke, at folk bare ikke altså forstår, hvad der foregår derude. Nå. Men vink farvel, far.
hvis ja, du folk kan se dig. Farvel. Vi må have fred, hvis verden skal bestå.